Action. Og velkommen. Og velkommen og godmorgen. Velkommen til Morgen på TV. Den er 8:55. Jeg tror håndværker møder klokken 7. Og den på folkeskole studie møder klokken 8. 8:55. Man møder aldrig kl. 8. Man møder altid sådan mærkeligt tidspunkt 8:05 eller 10:08. Det er jo fordi lektionerne er jo 45 minutter. Men jeg har været bare lige oppe et kvarter 20 minutter, og vågnede klokken 7 i dag. Så jeg er kommet igennem natten, det er fint nok. Den er 7:25, og det er så onsdag 23. december. Vi starter med at tage et glas saftevand. Det er jo det, der er så irriterende, at man vågner op til ingenting. Hvad for jeg gør nu, fordi jeg har ikke penge til noget som helst. Jeg har masser af tid, jeg kunne godt gøre masser ting i dag. Hvis jeg havde penge til det, så måske må jeg jo vente på. Men sådan er jeg jo ikke den eneste, du har. Der er jo en masse mennesker, som ikke har penge til, hvad de har lyst til. Sikkert også mange, der har lyst til at tage ud og rejse nu, men så skal de altså på arbejde og skole og studie. Dem passer på arbejde, de har altså kun 5 ugers ferie hver år. Så hvis de har brugt deres ferie i år her, jamen så skal de jo vente helt til næste sommer, hvis de skal ud og rejse 2-3 uger. Og bliver nødt til at passe det arbejde, de skal passe deres regninger. De også har boliglån og billån. Jeg skal blande noget saft, altså det har jeg jo ikke. Der er mange ting, jeg ikke har. Jeg har ikke haft det der bolig og billån, men til gengæld ejer jeg jo heller ikke. Så det er jo rigtig godt at eje sit eget. Men det er jo aldrig godt at have et stort billån. Det er jo bare sådan noget for brug. Det kan man virkelig bruge rigtig mange 100.000. Hvis man køber sådan en stor altså dyr bil, så er det rigtigt. Hvis man bliver 500.000, så er det jo penge, man har brugt. Altså, hvis man har sådan en bil til bare 300.000 over 5 år, den er man nok ikke mere end under 100.000 hver 5 år efter. Man mister jo altså 200.000 værdi på 5 år i hvert fald. Det koster en masse penge at køre ind. Det er jo dyrt at køre bil. Det er jo ikke bare benzin, det er også hvor meget værdien i bilen taber. Men det store problem får jeg jo ikke, fordi jeg har jo ikke tænkt mig at købe en bil til 200-300.000. Det skal jeg i hvert fald ikke, fordi så kommer jeg jo ind i en kæmpe gæld igen, hvis jeg skal til at have et billån på over 160-200.000 eller sådan noget. Det kunne godt være, at jeg kunne få det. Jeg købte sådan en helt ny bil og lagde 10% udbetaling, så kunne jeg da sikkert godt få 100.000. Ikke sikkert. Jeg er altså på førtidspension, så... Men bare det, at man kan lægge 10% udbetaling til en bil, og man har kaskoforsikring på. Og ansvarsforsikring, så får man, hvis man ikke står i RKI og sådan noget, så tror jeg, at man får lov. Men det skal vi ikke have, men det ligger jo heller ikke, det er også ligegyldigt, for jeg kan ikke køre kort. Altså indtil videre er jo det bare, at jeg er på cykel. Indtil videre, så har jeg jo kun min cykel og cykelvogn. Det er den mulighed, jeg har. Så... Der er altså langt på cykel til Spanien, eller... Kroatien eller andet. Nu har jeg i hvert fald saftevand her. Nu har jeg 10 liter, der er saftevand af den her. 2, 4, 6, 8, 10 liter saftevand.
Yes. Men at den mulighed her er der helt overset. Det med at købe de der tagtelte til biler sådan et til de koster altså langt over 10.000 kroner, sådan et 10-20.000, sådan et ting kan man pille af, det vil sige, hvis man køber en anden brugt bil. Så kan man jo sætte det på den anden, den følger jo ikke med bilen. Så helt klart, det skal jeg have sådan et tagtelt, jeg har fundet et sted, der sælger dem. Koster så 2.000 eller andet der. Jeg har ikke undersøgt så grundigt. Der er sådan nogle telte, man kan sætte op på taget af bilen, og så kan man komme op med en stige, så kan man ligge og sove to personer eller tre personer. Så klart, så får de alle mulige større. De mindste der, det er de, dem til to personer. Så kan de få med fast tag. Det er sådan nok skulle være de bedste. Yes. Ganske smart. Det kan man faktisk bruge til en gummibåd også. Man kan bruge sådan et pop-up telt til andre ting end at putte op på biltag. Det kan selvfølgelig også sættes på en gummibåd på en eller anden måde. Men skal det være en stor gummibåd jo? Det kunne man godt have sådan et pop-up telt. Yes, jeg har ikke penge til det her lige nu. Sidder jeg jo i gældsfælde stadigvæk. Og jeg må få tid til at gå indtil 1. februar. 1. februar har jeg 1.000 kroner ekstra, det bliver jeg ved med at sige, jamen det er det, jeg går, men nu er det jo onsdag, den et eller andet der. Det er onsdag 23. På fredag kommer min YouTube-penge, så kan jeg lige gå i Lidl der, skal lige købe en pizza. Men jeg vil bare se videre på min film, den lægger pause, fordi det er sådan, jeg falder i søvn. Der er jeg går om kul. Jeg ligger og ser, jeg ser en sci-fi film nu, der hedder Man of Steel. Som er en mand, der kommer fra nogle andre stjerner. Man of Steel, han kommer fra Man of Steel. Journalisten Clark Kent må skjule sine superkræfter, men der er en ond general. Ved du hvad, jeg tror simpelthen, det er Superman. Clark Kent, det må være simpelthen Superman, vi ser. Han er barn af et eller andet, nogle par på en anden. Det er simpelthen Superman, jeg ser sikkert. Den hedder bare ikke Superman. Og jeg tager et saftevand, men nu er jeg vågen op. Slå væk uret fra. Nej, lad os slå væk uret til, fordi jeg står til 20.09, så jeg kunne ikke godt lige lægge, hvis jeg har lyst til det, kunne jeg godt lige lægge. Det kan godt være, at jeg lige skulle gøre det. Bare ligge under min mit tæp her, bare lige 20 minutter. Og lad os lige få noget mere luft ind. Der er 21 grader. Men lad os gøre det, kan vi lægge 20 minutter og bare glo. Men jeg kan have en god dag også. Så at der er ok her. Jeg har jo betalt, hvad skal jeg sådan ting. På fredag kan jeg lave, jeg har fundet sit gamle kladehæft her heldigvis. Jeg har ikke mere lineære papir, nu kan jeg tage det her. Så har jeg da i hvert fald til flere hele år her. Det er simpelthen, jeg har løbet tør for lige sådan nogle blokke med A4-binder og fundet den her. Så på fredag kan jeg nok se, hvad jeg skal betale. Normalt laver jeg en klade på budget. Det gider så ikke lige nu. Jeg prøver lige på fredag, om jeg kan se alle tallene, for de penge kommer i penge onsdag. Jeg tror, jeg er færdig med at betale det her. Gamer keyboard, jeg tror, jeg har betalt sidste afdrag, så jeg har altså et par kroner over 200 mere, plus jeg har heller ikke brugt alle penge på min kasker, det er for første gang. Jeg har kun brugt 1.000 kroner ud af 2.000 muligt, så det er rigtig godt, så jeg har også lige måske 30 kroner på min kasker lidt. Nu har jeg lavet 10 minutters video. Men det tror jeg lige, vil gøre. Jeg tror lige, jeg vil lægge mig
10-20 minutter eller andet, for jeg får en rigtig lang dag nu, fordi klokken er altså kun 7:30, så giv en god dag også, yes.